Hvad så sammen, inden der video lige starter, så skal jeg huske at sige, at i dag kl. 15, så er det, at det her sengetøj her, det er udkommet inde på min webshop, antisinter.dk. Det er sådan noget lækkert, børstet mikrofiber sengetøj. Virkelig god kval, og selvfølgelig, hvis der man har simpet lidt, at man ikke tør at vise logoet med antisimp, så er det selvfølgelig også bare sort indunder, hvor der ikke er noget logo osv. Og så på puden her, står der antisimp på den ene side, og kysmund på den anden. Så hop ind på antisimp.dk, få jer sengetøj, den perfekte julegave idé til en selv, eller til en, man har kært. Hop ind og køb den. Og så muligvis kommer der også noget lige på Black Friday. Men det må vi lige se på. I hvert fald, antisimp.dk, tjek det ud og nyd video. Er vi ude i Warzone, eller er vi ude i noget CS, eller hvad er vi ude i? Vi kan også spille FIFA. Skal jeg prøve FIFA setup en gang? Ej, så er vi rigtig komfortable, var chat? Så ligger vi, har det godt. Ja, ja, så er der fandme lyd, chat. Så chiller vi. Jeg kan godt sige, at den her skærm her, chat, den er altså ikke for sjov. Det går jeg lige skal sætte mig med i midten, faktisk. Nå, målsætninger. Konge. Jamen, så chiller vi, chat. Nogen, der er tæppe på. Indløs. Nå, det er forskellige niveauer. Jamen, har jeg så ikke også sådan en pakke, jeg kan åbne nu? Sjældent cool pakke, how poggers. Okay. Det er lort. Jeg har faktisk næsten helt glemt at spille, hvordan jeg spiller FIFA for sidste gang. I love FIFA. This game makes me rock solid. Gerson. Nå, transfers. Det var god pris for ham der. Men han er ikke blevet solgt for noget af ham der. Man kan ikke sælge ham der, eller hvad? Man skal jo kviksælge ham så. Tænk på at være så dårlig, at jeg ikke engang givet nogen gæld at købe en. Nå, hvad tager vi? Division Rivals. Vi er i 8'eren. I love Battle Passes. Er det ikke bare det hold, vi kører med, chat? Det er fandme lang tid, jeg spiller FIFA, så jeg skal lige være varm igen. Pretty good. Bing chilling. Godt, jeg er fransk hold. Holy. Okay, det ser lidt mere færdigt ud, det hold her. Jo, det er sindssygt at spille på det TV her, dude. Altså, jeg kan godt mærke, at I skal lige varme op igen. Ej, ærgerligt. Kom nu. Ja, ja, nej. Det var godt nok en rigtig god spilning til det forkerte hold. Okay, jeg fatter ikke, hvor spillerne de fatter ikke noget lige nu. Terrific! Øj, bruf! Nej, hvordan misser jeg den der? Bro, hvad er det der, mand? Du er free goal, det der. Hvad mener du? Du må da spise blodappelsiner til fucking frokostmenuen. Jeg skal spille lidt mere med min med bolden, når der er. Jeg kan ikke indstille længere chat. Han glider lige igennem. Hey! Det er fandme fint givet, det der. Det er fandme løgn! Oh, can you say free? Oi. Okay, det synes jeg godt, at det er sygt, det der. Det var fandme en slap bold, det der, mand. Kom nu! Med sig! Sygt! Ej, kom nu. Kom nu. Okay, jeg falder bare med en hospitalsaflevering. god redning lige der. Nej! Han må bare ikke få de der chancer der. Så ud af midten. Væk herfra. Nej, jamen altså. Jamen! Han der. Jamen. Okay, det var godt nok også en... jeg har ikke så meget strøm på min... skal jeg sige min mobil, men min controller. Der er lidt FPS-drops, er der det? Jeg er helt sart, vi har ikke spillet FIFA i 3 uger eller sådan noget. Det var mit hyggekamp, jeg, ikke? Ui! Nej, jeg har ikke gang med en chance der. Hvad fanden foregår der? Nej. Hvordan fuck laver du nail? Så min spiller, han falder bare på røven. Kom nu! Jamen, du ødelægger mit angreb. Ja.
Det var godt nok lige lovligt meget smæk på det der. Bro, det må jeg ikke åbne den der. Hvad er det, du spiller til? Jeg skal blive bedre til at spille andre. Jamen, jeg ved sgu ikke, hvor fanden jeg skal spille henne. Altså, det er som om, jeg ikke har nogen spillere. Åh, sat med. Anden til det her. Det kan godt være, jeg skal sætte mit setup PlayStation. Hvorfor er det? Der er det der haptic feedback shit på min controller, der gør, at den er hårdere at trykke ned nogle gange. Hvad er det der også for nogle spilninger, når jeg sådan prøver at spille den, så bliver den bare taget lige ud af hånden på mig, mand. Ej, det er virkelig retard at spille med det her. Jeg har aldrig, hvorfor fanden er det slået til? Asylum Incident, jamen, er det spil eller hvad? Det er da helt galt på det her. So bad. Det der er jordens værste skærmholder. Det mener jeg. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i den video her. Og hvis det er, at I gerne vil have, at jeg skal rate jeres setup, så hop ind på min Discord-kanal, og så smid jeres setup derinde på Discorden, og så tjekker jeg den ud i en anden video. Ellers vil jeg gerne sige tak, fordi I så med, og så ses vi i den næste.